Dansk Kabel TV er din totalleverandør af tv-programmer, bredbåndsløsninger og IP-telefoni. Dansk Kabel TV er landsdækkende og har betjent danske antenneforeninger i mere end 40 år. Dansk Kabel TV er tv-oplevelser med et stort udbud af programmer. Der tager højde for den digitale fremtid og sikrer nyheder, sport, film og underholdning i en høj kvalitet i billede og lyd. Dansk Kabel TV er internetløsninger, der er afpasset den enkelte forenings og abonnents behov for båndbredde, drift, installation og vedligeholdelse. Dansk Kabel TV er driftsovervågning. Driftsovervågning er en integreret del af vores ydelser. Overvågning betyder, at driftsforstyrrelser som regel kan tages i opløbet. Dansk Kabel TV er IP-telefoni i særklasse. IP-telefoni via antennekablet giver høj kvalitet til en fast lav pris. Dansk Kabel TV står for installationen og sørger for, at både samtalekvalitet og driftssikkerhed er i top. Dansk Kabel TV er god kundeservice, hvor dine henvendelser tages alvorligt. Vi lytter til og analyserer netop dit problem. Og er der behov for det, rykker vores teknikere hurtigt ud.